Mig og Gabriel skal klatre. Vi løber efter et sted at klatre i et træ. Ja, vi skulle op der, men nu er vi blevet væltet af en truck, som det kom flyvende. Jeg tænkte os at snige os ind på den her campingplads, der er lige ved siden. Og den, fordi jeg er så tørstig, så vi har tænkt os at tage den, så det bliver lidt kriminelt, Gabriel. Ja, det tror jeg også, det gør. Så hvad for en vej? Er der ikke en bro et eller andet sted? Men jeg mener, at sidst vi var, der var der en bro. Det er sådan en lille rør eller sådan noget. Det er pisse irriterende, der skal være vand der. Ja. Gabriel. Hvor er det sommerfugl? Åh. For satan. Men der er godt nok mange blomster. Jeg tænker godt, vi kan komme over helt derover. Men ja. Så vi vandrer lidt over. Nu er vi her. Men det er lidt besværligt, hva'? Der er et over. Det må ikke høres. Men det vil lidt over her. Men her der er vi blevet råbt af en mand før. Ja, det er rigtigt. Det går ud. Gennem sådan en tunnel, og det var pisse irriterende. Men lige tilbage, når vi kom igennem det her lortegræt. Den der tunnel, det er vores farlige minde. Skal vi gå den vej? Nej, vi skal ikke gå derind. Hvordan kommer vi ellers der? Men hvor er det der campingpladsen derinde? Ja. Der er en waterslide. Men der er en trap derovre. Langt der. Der kørte en bil over. Det var lidt nøjeren. Jeg kan ikke se, men I kan se, så tjek lige derinde. Der. Ja. Gabriel, kunne du se derinde? Ja. For jeg kunne ikke. Det kunne kameraet. Nu er vi ved trappen. Jeg kan godt komme ind her, Gabriel. Det tror jeg. Nu kører en kajak. En kajak med hjul på. Ja. Eller nej, du har en bil med en kajak ovenpå. Jeg kan jo godt seriøst at prøve den der waterslide der. Vi har snakket om det før. Og kigger ind ad rygerne. Kom ind, pladsen er helt derovre. Så lad os tage det over. Vi kan ikke komme ud. Jeg tror, der er låst. Og den kan vi lige så komme ind. Jeg troede, der var låst, men der var der ikke. Vi har lige fundet en voldfed grosser. Se det der. Se det der. Og der er også masser. Den gad jeg godt have. Mm-hmm. Men det blev ikke til en klatretræ-video. Så, vi filmer videre. Bare et andet tema, en klatretræ. Nu er vi ved campingpladsen. Der er en truck foran vejen, vi skal ind, så vi venter lige til, at den kører ind væk, så vi kan komme derind, for det er en, der er i gang med at arbejde der. Så det vil nok ikke blive så glade, hvis vi gik derind lige foran næsen. Så vi venter bare på, at de kører. Hvad? Nå, vi stiller os på en bil. Nu tror jeg, han kører. Han kører sgu. Men jeg tror, han kommer tilbage, for jeg tror, han vender derop. Skal vi skynde os derind? Nej, vi venter lige. Nej, han drejer rundt her. Han drejer rundt. Shit. Og den kommer der. Så nu har han kørt, så nu venter vi kun på Gabriel. 3, 2, 1, nu.
3, 2, 1. Nu er vi her. Vi er derinde, og vi ser, hvor vi bor her, okay? Vi er inde. Der. Men der er ikke nogen vandslange. Så er vi her næsten. Jeg hopper på. Boing, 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 boing. Og nu er jeg lige her med sko på igen. Hvorhen? Der er ikke noget, jo. Ingen vand herinde. Vand herinde. Og så kender du det trick? Farvel, og vi ses i næste video. Og mission completed. Farvel. Husk at like og subscribe. Farvel.